Vi skal ikke få med det. Jeg ved det ikke. Bare fordi man er venner, skal man ikke holde i hånden. Det kan det ikke mindre. Laver du? Det kan det ikke mindre. Det er et flot kærestepar. Du skal vinde årets barnæs. I vandt. Fuck. I vandt. Det er din egen. Hvad laver du? Bare gør det. Og der kommer svinge. Der er ikke mere plads. Det er ikke engang fedt. Okay, man kan lige sidde der og holde i hånden i to. Hvem? Kasper og Ivan. Kasper, han har bedst til syv. Nå, Ivan. Nå, Ivan. Nej, du får ikke meget garn. Du får ikke med, fordi at... Nej, det er ikke så meget. Han spiller fodbold, Morten! Sæt dig lige sådan, så der er en plads, men der ikke lige så. Please. Gør det lige. Gør det bare. Okay? Gør det bare. Så kan det ikke betyde, at vi går og spiller. Nej, kan det lige være sådan, det er jo ikke. Nej, det er det. Kasper, er du okay? Hey, Kasper, jeg var ikke godt om det. Jeg er nogle ude, fordi jeg har ikke lidt tilbage. Kan du ringe efter mig? Nej, kom væk med dig! Jeg flytter mig lige. Kasper væk! Og slut.